Spiritismen. Spiritismen er den nye videnskab, der er kommet for at afsløre for menneskeheden, ved hjælp af uimodsigelige beviser, eksistensen og naturen af den åndelige verden og dens forhold til den fysiske verden. Den fremstår ikke som overnaturlig, men tværtimod som en af naturens levende og aktive kræfter, kilden til et umådeligt antal fænomener, som stadig i dag ikke er fuldt ud forstået, og på grund af dette henvises de til fantasien som miraklernes verden. Kristus hentydede til denne situation ved flere lejligheder, og det er grunden til, at meget af det, han sagde, forblev uforståeligt eller er blevet forkert fortolket. Spiritismen tilbyder nøglen, hvormed alt let kan forklares. Loven i det gamle testamente blev personificeret i Moses, loven i det nye testamente i Kristus. Spiritismen er således den tredje åbenbaring af Guds lov. Men den personificeres ikke af nogen, fordi den repræsenterer udbredelse givet, ikke af mennesket, men af ånderne, som er himlens stemmer, til alle dele af verden gennem samarbejdet mellem utallige formidlere. På en måde er det det kollektive arbejde, der dannes alle ånderne, som bringer oplysning til hele menneskeheden ved at tilbyde midlerne til at forstå deres verden og den skæbne, der venter hver individ ved deres tilbagevenden til den åndelige verden. Ligesom Kristus sagde, jeg er ikke kommet for at nedbryde loven, men for at opfylde den, siger spiritismen, vi er ikke kommet for at nedbryde den kristne lov, men for at udføre den. Den lærer intet, der strider mod, hvad Kristus lærte. Snarere udvikler den, forklarer den på en måde, der kan forstås af alle, og fuldender det, der tidligere kun var kendt i sin symbolske formiddag. Spiritismen er kommet på det forudsagte tidspunkt for at opfylde, hvad Kristus bekendtgjorde, og for at forberede opnåelsen af fremtidige ting. Det er derfor Kristi værk, som han også bekendtgjorde, præsiderer over den genfødsel, der nu finder sted, og som vil forberede Guds rige styre her på jorden.